København er åben? Det synes jeg da bestemt, den er. Jeg bor på Lolland, og hver gang jeg kommer til København, så tænker jeg, nej, hvor jeg har smukt, og hvor jeg har dejligt, og man kan alting her. Det synes jeg er meget åbent. Synes du, København er en åben by? Ja, det synes jeg egentlig. Den er forholdsvis åben, ja. Den er ikke lukket for folk, der kommer udefra og vil ind og se byen som sådan. Så jeg synes, det er en åben by. Jamen, det synes jeg da. Jeg synes, at det er sådan en mangfoldig by og en by med mulighed for mange ting. Det er et godt spørgsmål. Både ja og nej. Fordi danskerne er private. Meget private endda. Men når vi vælger at være åbne, så er vi det også. Altså, sådan arkitektonisk er det en åben by, fordi vi har lav bebyggelse og meget vand og mange søer og sådan noget, ikke? Og sådan, hvad kan man sige, rent menneskeligt er det jo også en åben by, der er plads til alle. Jamen, hvis ikke det var en åben by, så kunne vi vel ikke have så mange mennesker herinde, uden en masse politi. Og selvom der er politi, så er der jo ingen, der laver ballade eller noget, så kan man være mere åben. Ja, i nogle henseender, ikke? Men samtidig synes jeg også, at der sker nogle ting, man ikke er så glad for i København. Ikke? Men med hensyn til turisme og sådan noget, når man kører rundt, så er det jo en åben by, og den ligger pragtfuldt, ikke? Med vand og lys og grønne områder. Hvordan tror du, en udlændinge vil beskrive København? Jeg håber, at de vil få det samme indtryk som os, at vi er sådan meget åbne og lige til. Jeg tror, de vil synes, at Danmark er lille og hyggelig, cozy. Altså, jeg tror, vi er meget fredelige folk, set med udlandets øjne. Ikke? For det er fredeligt. Ja, hvis det er en udlænding, som kommer fra en metropol, så tror jeg, de vil kigge på den som en mini-metropol. Den er jo ikke ret stor i forhold til andre hovedsteder. Gæstfrit i starten, men hvis man bosætter sig, så måske ikke så hyggeligt. Jeg tror da, de synes, den er pæn og ren og hyggelig. Hvad er det bedste ved København for dig? Det er at komme herind og gå på kunstmuseum og i teateret. Det allerbedste, det er de grønne områder om sommeren, og Christiania og Nørrebro, tror jeg. Nu kommer jeg fra Esbjerg, og vi har ikke alle de kulturtilbud, som I har herovre. Det er stemningen, det er duftene, det er også menneskene, der bor herinde i Københavnerne. Det er også sjovt med turisterne, det er hyggeligt, både vinter og sommer. Jeg elsker at bo op. Det er sådan en forårsdag her, hvor man cykler igennem byen, og bare alt er lækkert, og solen er ved at komme, og sommeren er på vej. Der er caféer, og der er tivoli, og der er en masse museer. Det er blandt andet fortovscaféer i solskin. At den er så varieret, at man kan se så mange forskellige ting, og der er så mange muligheder med at gå tur omkring søerne, gå på mange spændende museer og sejle en tur gratis næsten med havnebusserne eller også med Netto-skibene, som vi gjorde til vores studenterjubilæum sidste år. Ja, det er jo lidt shopping, ikke? Det kan vi godt lide. København er København, altså. Mere kan jeg ikke sige, det er en dejlig by, og jeg har været så mange steder, men jeg synes, København, det er hjemme, det er dejligt.